Ja, goddag og velkommen til. Det her er den første video i en række af videoer om logaritmer. I den her video der skal vi se lidt på, hvordan logaritmer de er defineret. Herover der er skrevet en tabel af forskellige potenser, som vi skal bruge med et øjeblik. Lad os prøve at se en gang på logaritmen til tallet 10. Ved logaritmen til tallet 10, der forstår vi det tal, som vi skal opløfte 10 i, for vi får det, som står herinde. Og der kan vi jo bruge vores tabel herover til hjælp, fordi vi kan se, at 10 opløftet i første, det giver 10, som er det, der står herinde. Det betyder med andre ord, at logaritmen til 10 er altså 1. På samme måde så kan vi nu kigge på logaritmen til 100. Logaritmen til 100, det er det tal, som 10 skal opløftes i, for vi får 100. Så bruger vi igen vores tabel heromme, og vi kan se, at 10 opløftet i anden potens, det giver 100. Så det vil altså sige, at logaritmen til 100, det må være 2. På samme måde kan vi skrive nu op logaritmen til 1000, og logaritmen til 1000, det må være lige med 3, fordi det er det tal, som 10 skal opløftes i, for at vi giver det, der står herinde. De her logaritmer, dem kunne jeg også have skrevet op på en lidt anden måde. Jeg kunne nemlig have skrevet logaritmen til 10 i første, inde i parentesen her, og her kunne jeg have skrevet logaritmen til 10 i anden. Og hernede kunne jeg have skrevet logaritmen til 10 i tredje. Så det vil sige, at logaritmen til 10 i første giver 1, logaritmen til 10 i anden giver 2, og logaritmen til 10 i tredje giver 3. Hvis vi ligesom fortsætter systemet her, så kan man jo forestille sig, at logaritmen til 10 opløftet i x'te, det skal så give x. Nu kan jeg lave en tilsvarende tabel herover, hvor jeg nu kan tage mit tital, og så kan jeg prøve at opløfte det i logaritmen til tallet selv. Så logaritmen til 10 opløftet i 10, hvad giver det? Jo, logaritmen til 10, det var jo det tal, som 10 skulle opløftes i, for det gav 10. Og det var jo det tal. Så det her, det giver 10 i første. På samme måde, så kan jeg nu skrive 10 opløftet i logaritmen til 100. Hvad giver det? Jo, altså logaritmen til 100, det var jo 2, fordi 10 opløftet i anden, det giver 100. Så her har jeg altså skrevet 10 opløftet i anden, og det giver 100. På samme måde hernede, så kan jeg nu skrive 10 opløftet i logaritmen til 1000. Og logaritmen til 1000, det gav jo et tretal, fordi at 10 opløftet i tredje, det giver 1000. Så hvis jeg tager 10 og opløfter i logaritmen til 1000, er det altså det samme som at sige 10 opløftet i tredje, som jo altså så giver 1000. Hvis vi fortsætter det system, så kan vi altså også se, at det der kommer til at stå, det er, at 10 opløftet i logaritmen til tal x, det giver tallet selv. Det er altså det samme tal, vi har stående her, og her, og her, og her. Nu har vi rent faktisk fået to ligninger her, og de her ligninger, de springer direkte ud af vores definition for, hvad logaritmen den er. Så vi vil definere logaritmen på følgende måde, sådan lidt mere matematisk, ved at sige, at hvis vi tager logaritmen til 10 opløftet i et tal x, så får vi tallet selv. Og omvendt her, hvis vi tager 10 og opløfter i logaritmen til et tal, så får vi også tallet selv. Den her logaritme, jeg har defineret på den her måde, kalder vi også for titalslogaritmen, og det gør vi, fordi at vi har brugt 10 som grundtal. Det er hele tiden titallet, som vi spurgte efter herover. Vi spurgte logaritmen til 10, hvad er det? Det er 1, fordi 10 opløftet i første giver 10, og her var det 10 opløftet i anden, der giver 100, og 10 opløftet i tredje, der giver 1000. Så det er altså 10, der er grundtal. Man kan også definere logaritmer med alle mulige andre grundtal, og der skal vi se et eksempel mere i en af de næste videoer.